Hvad kan man egentlig få ud af at være inde i vores academy, ind at se vores online hundetræning? Hvad kan man egentlig få ud af det? Man kan få en rolig hund. Man kan få en hund, der kan styre sin impulskontrol. Man kan få en hund, der ikke jager fugle, biler og skateboard, hvad ved jeg. Man kan få en hund, der egentlig begynder at hvile i sin egen krop og sjæl. Og det er det, sådan set hele reason går ud på. Reward, energy and state of mind. Og energy, det er ikke det der, I er vant til. Når jeg siger reward, energy and state of mind, så er energy, det er low energy. Du skal altså kunne styre det. Ikke det der bideskin og hunden og stresser op og alt muligt andet. Nej, nej, nej. Ro på, ikke? Lad os lige se, hvad Charlie han kan lidt. Det er jo ikke min egen hund. Men lad os nu se, nu har vi trænet lidt med ham. Og den her kong skal lige siges, den er han altså vant til at spise mad i. Så nu laver vi lige lidt. Jeg fortæller ham selvfølgelig, hvad jeg forventer af ham. Og jeg forventer, at han bliver. Så jeg siger til ham, Charlie, bliv. Jeg smider den her. Frisbee. Vi smider den her. Vi smider den her. Og så den værste i hele verden næsten, ikke? Den der, en bold, ikke? Nå, men så bare for at gøre det lidt mere interessant, så siger vi det også. Smider vi din godbid dernede, ikke? Så kunne han sige, ja, hvor kunne det være fedt, fordi at normalt så siger man jo altid, åh, så skal den have, og jeg skal komme efter dig, når den ikke, når den har gjort det rigtige og ikke taget den og alt det der, så skal den have en hel masse belønning for det. Ja, men lad os nu strække den, ikke? Fordi ellers så får du aldrig tålmodigheden med ind i hunden. Lad os nu strække den. Så nu vil jeg gerne have ham til at lave nogle andre ting, som, jeg har jo også loaded træet herhenne med en godbid. Så der er en sådan lige ud, højere end snotkassen på ham, ikke? Men den er derhenne. Så han ligger jo egentlig bare og venter på, hvad er det, vi skal. Og det var ikke sådan, han var, skulle jeg helst at sige, da vi startede med det her. Charlie, kom. Kom plads. Og det der. Går jeg bare lige rundt om det her. Og han kunne øvrigt heller ikke gå pænt, vel? Træk i snoren som ondt over, ikke? Så giver jeg ham selvfølgelig bare lige en target. Det siger han, det er da meget godt. Blik. Skyder vi lige lidt til bolden. Kom plads. Og den der, dreng. Hvad er det der, dreng? Nej. Whoop, der var den der. Kunne I lige høre nejen med en på? Den fede nej. Den må du ikke få, skat. Til gengæld kan du få en her. Kom, plads. Hvordan det er? Kom. Det er okay, han lige snuser til det. Han tager det jo ikke. Whoop, den røg under. Det var godt. Nu sætter jeg ham her. Sæt. Normalt så vil jeg lave et godbidtræ her med ham, hvor det er, han skal gå hen, bliv, hvor han skal gå hen og hente den der, og vi står og laver en øvelse her og alt muligt andet. Det er han vant til. Altså, hvor det er, han skal hente den her og komme tilbage til mig, komme ud og løse sin opgave. Men kig lige ned på ham. Fordi det er det, han er vant til. Nu prøver jeg, nu overrasker jeg ham med egentlig at sige til ham, det skal vi ikke, skat. Vi skal til gengæld noget andet. Kom. Yes, sådan der. Så går han altså, han flytter sig fra opgaven. Sæt. Han flytter sig fra opgaven, fordi, nå, det skulle jeg ikke. Jeg har ikke fået besked på, at jeg skulle hen og tage den der. Han ved sgu godt, der er en derovre. Så siger jeg til ham, søger. Så må han altså hente den der. Kom, dreng. Charlie. Hvordan det er? Takket. Takket. Kom, plads. Hvordan det er? Ro på, skat, ikke? Sådan det er. Det gør ikke noget, han kører op. Det må de jo gerne. Det er jo en leg, det her. Det er at gå ud på en leg. Andet er det jo ikke. Kom, dreng. Så tager vi dummien, ikke? Kom, plads. Kom, plads. Sådan der. Hop. Ja, lige hoppe, ikke? Kom. Ja. Hop. Sæt. Søger. Ja. Kom. Plads. Sådan der. Kom, dreng. Sådan det her. Sæt. Bliv. Bliv er også en øvelse, ikke? At han lige skal blive. Det er jo fint. Takket er en øvelse. Takket er en øvelse. Godt, dreng. Sådan det her. Øjenkontakt er jo en øvelse. Se, der er en her, skat. Hvad er det, der gør, at man, den falder ned i flaben på os? Præcis. Tak for det, skat. Hvordan det er? Hvad har vi mere med på? Så, ja, så har vi firen her. Følg efter mig. Og etteren, det er også sidde ved siden af mig og egentlig bare være der, som vi er nu. Ikke?
Og så siger han, åh, jeg kigger lige på verden, der er altså en due. Det kan godt se, nu kom der lige en due derhen ved vandet, ikke? Jeg lader ham scanne. Jeg lader ham simpelthen scanne og se det. Det er jo, han synes jo, det kan være lidt svært. Fordi det var det der med at jage. Nu sidder den fandme deroppe, ikke? Og siger, ej, den vil jeg gerne have. Men nu er han færdig med at scanne. Han kiggede på mig. Og lad nu være med at bede din hund. Ej, det må du ikke, lad nu være. Lad nu scanne. For det er lige præcis det, vi lærer i fase 2 og i fase 3 med vores hunde. Hvor vi ikke bare lærer dem indlæringen. Vi lærer dem rent faktisk også det her med, at de bare kan sidde og kigge på det. Det er jo ikke, fordi han ikke vil. Men han gør det ikke, fordi han siger, ah, det er også rigtigt, det må jeg ikke, det skal jeg ikke. Jeg skal gøre noget andet i stedet for. Der venter jeg, kan jeg se. Så kommer han og gør noget, som der bedre kan betale sig. Og det er jo det, der er cool. Det er jo, når vi træner øvelse, eller fase 2 og fase 3. Altså, vi går videre. Vi lærer dem jo ikke bare. Der er ikke kun indlæring i det her. Der er fase 2 og 3, og det er der, hvor de bliver state of mind, chill, slap af. Nu har han fandme kaldt på sin kone også derovre. Nu er de to. Det gør det jo ikke nemmere. Nå, men lad os se, hvordan Charlie har det. Igen, han kigger på dem. Han siger, Henrik, for helvede, mand, der er to. Er du tosset, mand? Der, nu er han klar. Kom, dreng, sådan, så går han med. Så prøv nu at kigge på din hund, hvor den er, i stedet for evig altid, og bede den om, at den skal gøre alt muligt. Hvis nu vi har trænet i, at du kan kontrollere din egen sindstilstand, at du kan kontrollere din egen, altså han kan kontrollere sin egen impulskontrol, så kan han jo også være at løbe efter duerne. Nå, men det var bare det. I kan gå ind og se det i vores VIP Academy, eller i vores Academy. Ham her kan I så følge på vores engelske, og ikke på det danske, men der er så mange andre hunde, man kan se på det danske. Og igen, han kigger, han har tid. Eller når han har tid, så kigger han tilbage. Han løber trods alt ikke efter dem. Det var fedt. Så det var bare lige for at vise jer, hvad det er, vi kan gøre. Så vi ses derude. Kom, dreng.